Hvad alle sammen, og velkommen til en video. I dag, der er det meget Clary Vlog. Der skal lave en video. Jeg vil lave en torsdag med Esbjørn. Fordi vi skal på biblioteket i dag, altså ikke sådan rigtig på biblioteket. Esbjørn, nej. Vi skal ned til sådan en tips 18 år. Så jeg tror præcis til næste klip, for jeg skal ned eller måneder. Ja. Så er vi inde for en lille. Vi har lige fået fri fra skole. Så vi er alle drengene. Vi køber ikke Ice Tea igen. Men du ved, jeg har sådan en fucking blå her, ikke? Yeah. Man kan få sådan en operation af alt muligt. Så man kan også bare køre sådan en... Og bussen skal en operation? Operation? Det skal opereres. Man kan køre sådan en... Kan du ikke mere? Man kan køre... Okay. Glidecreme. Vi skal have sådan en liter. Kom nu. Var det ikke sådan, jeg køber den? Jo, det er sådan 8 kroner. Er den god? Ja, den smager så sygt godt. Så køb en halv Waller. Jamen, hvad fanden skal jeg så købe for 12 kroner? Waller, kom nu. Jeg mener, den er bare god, bror. Jeg mener, den er god. Fordi det der stoppebase der. Nej. Hvor er der på? Det er nødder. Det er nødder. Det er fucking cashewnødder. Jeg elsker cashewnødder. Fuck dig. Okay, jeg skal zoome lidt Mere ind. Det er nødder. Lad os se det. Oh my god. Kom nu, tag en, Waller. jeg tager en. Ja, kom. De varme, der er sylt. Ja, dem. Hvor putter den ikke i køleskabet? Jeg kan Sådan det der, det er påfri. Det er lige meget. Det er Ja, billigt, kom fordi nu. de ikke er kolde. Det er bare for at lukke jer. Snart mor. Hallo. Du er godt. Jeg satte en trøje. At jeg ikke vil have en Mac. Oh my god. Så vil jeg have gamer-ting fucking meget. Nu er det her. Okay, hvad laver vi der? Skur. Den har jeg alligevel. Hvad laver du? Der var en mand, der var lige ved at falde over mig. Ja, han faldt for dig. Drenge, hvad er det her? Det var mig, der var Kom nu bare bagved. Jeg skal kun betale for én ting. fucking cheater, mand. Okay, så sæt din der. Nej, sæt din der. Kom nu bare, sæt din. What the fuck? Oh my god, der. Jeg kan ikke se noget. Ej, fuck den der, man. Jeg skal heller ikke have sådan noget lort der. Må jeg lige bruge din næse? Det gør jeg hver gang. Hvornår skal du have jailbreak igen? Jeg skal have physics. Jeg har selv lavet jailbreak på den, ja. Ja, Fuck. Jeg sagde jailbreak. Ja, jeg hørte det godt. Jeg skal lige tage resten. Keep up. Kebab. Vi elsker godt kebab. Godt nok. Prøv lige vent på mig, Syl. Så er vi så inde i Lubia. Velkommen. Velkommen til den her video. Jeg kan godt lide video. Man skulle tro, det er en challenge, som viser alt, hvor du filmer alt, hvor du vil. Nej, gør jeg filmer ikke udenfor. Ja, filmer ind på røv. Jeg skal købe kondom. Der er Bayer her. Mathilde Bayer.
What the fuck? Skal de pizzaburgeren her? Ja, det har de. Men hvad vil du gøre? Den skal jo varmes. Den skal jo varmes for helvede. Fuck det. Eller jeg køber den. Tilbud til en 20-årig i luft. Nej, over i Føtex. Ellers koster de 38, tror jeg det er. Og jeg skal købe en skole. Jeg får lyst til fastelavnsbolle. Jeg kunne godt tænke mig en fastelavnsbolle. Vi skal finde noget til frokost. Men vi skal lige op og have nogle chips til mig, ikke? Hold kæft med alt det der bliver selvstillet der. Vi skal jo finde en op. Øj, gå nu væk. Oh my god. Så vi køber en pizza og varme den? Ja, hvordan vil du varme den nede på biblioteket? Så jeg vil tage til vores pizza. Jeg bliver en ovn, så varmer. Og jeg kan godt lide, at vi tager til Køb til din. Jeg kan godt lide, at man plejer at tage til biblioteket for at læse, ikke? Vi tager der ned for at holde party. Ja, Party! Bare i 3 timer. Ja, LAN party i 3 timer. Meget længe party. You know. Det smager nord. Okay. Er ikke rigtig, vi har fået for meget smag i sommerferien? Ja. Okay, Det smager. Ja. okay, Undtagen lige den gule. Det smagte Jeg nord. troede, det var smag. Den der køber du ikke, vel? nej, lad nu være. Nej. Det har han ikke engang råd til. Johnny Glasgow. Den der havde jeg sådan helt en, der havde med i skolen. Jeg reklamerer. Nudes er godt for hjernen. Ja. Faktisk. Sådan der den der poster til alle. Prøv at se det. Jeg kunne godt tænke på sådan en der. Det er min yndlingstype. Og det gik lidt for mere til den selv. Fucking. Jeg kan vinde den her. Er den ikke fin? Biblioteket. Hvor langt? Jeg synes, den er for langt væk. Så er vi tilbage her i mit home. Altså, det tror jeg er undskyld mit home. Men ja, den er på en bakke. Det er min Nike SB, der er kommet. Mega fedt. Mega på bakken. Let's go. Rigtig liv. Det kan tænde det lys. Men ja. Det er mega fedt. Også meget sejbund. Mega fed. Ikke SB. Men ja, jeg har ikke lige fået optaget så meget. Nede ved biblioteket, jeg har kun lige optaget det der, som jeg kommer til at se. Ikke også? Hvis I ikke kan klare det, så fedt det dog. Ja. Og der kom lige der. Ja. Men ja, jeg har i hvert fald fået det her. Og det skal der lige en Instagram-billede op. Ja. Det er fucking fedt, vil jeg sige. Helt fuld original. Så 800. Ja. Men ja, der var nogen nede på biblioteket, der ikke ville filmes. Altså med mine venner. Så ikke ville filmes, så ja. Derfor fik jeg ikke optaget mere. Så ja. Vi ses bare til, at jeg skal lave noget andet. Fucking ses.